Ja, han aftalte med Karoline kl. 6. Ja, ja, hende for ægteskabet grænser. Jeg synes, vi skal prøve den ejendomsmægler, men... men altså, jeg synes, vi skal se, hvad den forening kan gøre for os. Men det kan jo være meget sjovt, ikke? Så vi lader nogle flere mennesker at kende i Malmø. Karoline Hedegaard? Ja. Hun har også hjulpet os med at finde lejlighed i Sverige. Er det rigtigt? Hvor er det sjovt. Har du fundet en dato? 15. januar. Midt om vinteren. Ja, jeg havde heller ikke så meget valgt. Vil du ellers ikke have gjort det? Jo. Jo, selvfølgelig. Men måske ikke så hurtigt. Vi vil også selv at kunne vælge. Nogle andre bestemmer det for os. Ja, det går ud over os. Det går ud over alle. Men det er ikke os, der er problemet. Min kæreste var tyk. Du hast wohl schon in Wien gehabt. Quatsch, das war eine ganz andere Situation. Na, du hast allerede 30 Jahre pendelt? Det var allerede efter halvandet år. Hvad mener du? Altså det første halve år var det til at leve med, men... Du tænker mere på at søge arbejde i Sverige. Vil du slet ikke tilbage igen? Du var ikke rigtig længere velkommen i Danmark. Nu har jeg boet i Malmø i 3 år, ikke? Hvorfor har du ikke taget tilbage noget før? Jeg vil da ikke efterlade min kone i Malmø, vel? Kan hun ikke tage med dig? Nej, det er derfor, vi er her. Har hun ikke nogen arbejdstilladelse? Jo. Jeg mener i Danmark. Nej, i Sverige. Jamen, så kan hun sagtens få ikke i Danmark. Hvem siger det? Ja, de gør EU-domstolen. De lavede det om for 2 år siden. Du kan ikke tjekke reglerne hver gang, vel? Det er altså ikke noget, regeringen snakker højt om. Jeg skal altså af her. Jeg kan sætte dig i forbindelse med de rigtige mennesker, hvis du gerne vil. Nästa station, Malmö Syd, Svågertorp. The next station is Svågertorp. Föremål som sticker utanför kanten får inte placeras på hatthyllan.